Åh. Bare crouch, bare crouch. Nice, top 2. Jeg tror bare, du skal ned og fight. Du kan anyways ikke vente herfra. Nice. Et byg. Nice. Top 2, det er godt. Ja. Jeg ligger faktisk bare sådan. Død. Nice, eller hvad? Hop væk! Død. Yes. Nej, bare for det. Fuck. Jeg prøver at komme ind i zonen, så jeg kan få noget større. Ja. Jeg kan døre nu. Jeg kan maybe godt komme ned til dig nu. Ja, det må du gerne. Jeg er cirka 300 mands. Jeg har ikke nogen. Jeg har 5 byg. Er du noget Ja. med? Nej. Jeg kan tage det på. Ja, kom. Vent lige. Eller men vi kan snige op i deres backtab. Skal jeg pre det på? Ja. Nej, bare lige vent. Eller de sidder der, jeg har til pre det på, okay? Jeg har det på. Tag det nu, kom. Nej, vi kan ikke. Okay. Kom her. Bare backtab med mig, okay? Det kan jeg ikke. Jeg bliver spillet. 100! Død! Nej, et liv! Jeg har 1 byg. Ja, jeg er nede. Nej, jeg er død. Der ligger sådan 5 mand. Så 8. Der ligger sådan. Nej. Du har crash på. Nice! Altså. Det er bare sejt. Nice. Der er shockwave. Nice Reeves! Få match for den anden body. Men det var mit body, right? Jeg lader shockwaves ind i bygningen. Fuck dem. Nej. Jeg er sammen med. Drop big. Det bliver bare en... Du er godt nøgen. Bare byg. Jeg har big eller? Ja, på big, når du solo. Ikke kræver. Du er jo typen. Hvad er det med creep for noget? Du har med. Skal jeg smadre den her, buddy? Ja, det kan jeg godt. Nice. På hvor? Jeg grappler. Jeg var grappler. Nice 5. Jeg går det.
Du kan connect til den der ting der. Bare drop ned, bare drop ned. Skal jeg marke zone? Ja. Bare byg. Du har ikke en grund til at creep for noget. Du har cap. Ikke edit. Reload alt. Nice. Skærtops. Du har stadig 38 hårde og 36. Nice, få det. Der ligger ude på den anden side. Guldpump, hvis du vil. Jeg marker zone igen. Du bliver tilbage. Top 3 lige nu. Til din side. Han har ikke nogen match. Nice, han døde. Det er dig mod du. Du kan low-key bare fucking sidde og spille deres tid. Du chiller. Nice. Du kan lukke spille heal off mod dem. Der ligger medkits dernede. På det der loot. Nogen putter derud. Tre byg. Nice. Du bliver bare nødt til at sidde og... Bare dyk ned. Ja, nice. Du får body lige om lidt. Lad være med på... Nå. Ja, det er fint, ja. På Mats. Der ligger brick. Ja, nice. Vil du have heal offen her? Jeg tror ikke rigtigt, du kan komme op til ham. Men er der vending et eller andet sted? Så skulle jeg tror, der er en i den der bygning. Ja, det var ikke så godt. Jeg prayer bare for, at han ikke har en... Han skal have noget, du. Det er fint, mate. Du clutcher en top 2 som solo. Det er fucking godt spillet. BP, mate. Jeg blev jumpet! Nej, jeg blev landet på, bro. Jeg kan ikke hjælpe. Jeg prøver at komme ud. Nej, hvad er chancen? Tid til et kær masterclass. Kom så, bro. Du skal bare lave sådan en clutch, det er præcis. Please, der kommer løb, man. Jeg ser lidt en trigger, men... Hvad skal jeg få? Alright, det tør jeg faktisk ikke, det der. Nej, bro. Skal man tone? Ja, det kan du godt. Jeg er på 11 lige nu. Har jeg guess, det siger det, 600 meter. Nice. Nice. Ja. Bare husk ting på din rotate. Bare fuck ham. Nice, bro, girl. Vi laver der Bare sådan rotate. til dig. Nice to ham. Box body henne. Ja, lige til. Nice to ham. Du er nærmest, du har cap, Mats. Til medkits med jer. Kan man spam. Lige fucking marke. Så den 9.
Fjerner marker. Der er så mange tools, bro. Du bliver skudt under. Bag dig. Bare bygge en sted. Yes. Og blok alle dagen. Kæbe en halv 4. Så på 7, bro. Lad jeg godt. Med sagtens for sådan top 2-3 her. Nej. Bare ikke gå for nogen, ikke gå for nogen. Kom op for sådan i venstre ud. Marker zone. Bare bokse, så bare vi heal her. Body på det der ting, ikke? Nu skal den her vej op. 200 hår. Kaput. Der er 7 stadig. 200 husgrunde. 1-1. Nice. Baden. Nice. Nice, du har fucking god, bro. En duken. Du har cap match. Spil alle dit match, okay? Og 5 lige nu. Jeg kan godt, hvis jeg spiller dem. Please, der er flere skud i sig. Du skal faktisk også ind af snart. Nej, for sådan noget på mig. Ja. Jeg tror, du kan tage den der med i stedet for. Der er scratch pads, så jeg gør det. Der er kun én. Bare byg instant af den zone rammer, der kan. Nej, jeg skal død. Det er bare Mads. Yes, vi er sådan en... Se om der ligger spammer afsted. Husk du har et medkit. Og så om du kan få en af movesene tingene med. Ikke det på ham der kan. Du skal bare bruge alle dine Mads. Affald til kyre top 2 og så fire den med en. Og bliver galt af. Hvad? Jeg chiller. Okay. Jumper der. Prøv at komme sådan bagud. En jumper. Nice. Du har god match. Du skal ind. Byg. 200 hår. Top 3. Magazine. Jeg har sickness. Ja. Ja, top 2, bro. Du er fucking ham. Hvad? Bare bygge lidt der, så skal den nok. Bare håb på den ene clear der. Ja, du skal prøve at fange der. Nice. Kom op. Nej, bro. Du fucking Hvad er chancen også for at blinke om første gang? Jeg er 1,5-0-4. Her. Ja. Men det her det er vores. Er du klar? Vi har den. Kald lige. Nej. Kan du komme? Ja. Vi har den. Nej. Okay, bare chill. Tilbage. Jeg har 0, jeg har 38 byg, og det er hårdt. Tak. Jeg er cirka 45 nu. Ja. Jeg skal ikke bare give effekt eller hvad? Cracked? Nice. Skal jeg give effekt? Ja. Vent, er der? Nej, kom. Bare kom. Jeg kommer. Log af bag os. Nice, bro. Kan du komme? Jeg er på dig. Hvis, kan du bygge en boks frem selv? Så holder jeg. Ja. 41. Jeg er bygget, nice. Jeg har kun 3 minisen. Tag et slice. Ja. Bare hold det. Jeg popper. Skal jeg ikke bare? Ja, jo, bare pop det. Okay, jeg har en shockwaves. Jeg har 2. Så bruger du en her på, vi får effekt, når jeg siger til. Eller nej, vi venter på zonen er lige bag os, og så passer den nok med, at den er expandet herud. Ja, bare 3 to her. Ja. Vi har 8 kills, så det er faktisk fint. Ja, vi skal vente game 1. Ja. Så der er en chance. Okay, jeg skal tage. 3, 2, 1, nu. Ej, jeg fik ikke effekt. Jeg solo sokker. Solo, ja. Det kan heller ikke bare effekt. Sådan. Nej, jeg er på dig. Ja, nice. Bare kom frem her. Jeg chiller lige her. Jamen, jeg er inde i zonen, hvis så. 100 på sådan en stenskin. Nice, bro. Vi er inde her. Skal vi ikke lige bygge frem? Nej, det kan vi ikke rigtig her. Ja, vent, der er nogen bag os. Er det ikke vores der? Nej. Han. Jeg er 29 builds. Jeg er klar til at det ud. Ja.
28 builds. Ah. Okay, let's get a jam. Skal jeg give effekt? Ja, gør. Kom. Kom lige godt. Vi gør her. Nice, Ja, fuck bag ja. dig. Godt skal med. Jeg fandt ned på. På mig. Jeg prøver. Det er ikke vores, vi går frem. Der er også noget på fremme. Jeg bokser her. Jeg har 21 byg, eller 13 byg. Jeg har 10. Jeg fighter ind på mig. Jeg bliver også fighter derude. Død! Nice. Hvor er du? Jeg finder dig. Jeg er på dig. Har du matchet 10 build til? Her, tag dem her. Ja, tak. Kom, gå ud her. Jeg cracked. Jeg sidder og healer ikke. Jeg sætter en kone, så sidder jeg bare i den. Ja, jeg har 3 builds for. Ja. Her. Ja, healing eller. Jeg spiller. Jeg fik det ikke, bare tag det. Bare løb rundt, okay? Nej, fuck. Gå ind! Spiller Cypher. Jeg er død. Nice. Lige nu er du top 8. Kan du få en top 5, så er det fint. Nice. Nej, det er ikke mit, det der. Ved du hvad der er dit? Er breakmuren dit? Nej, det tror jeg ikke. Hvad? Den der er min. Nå, nej, jeg er ikke engang chokbase. Jeg er ikke bare død her. Jo, men du kan stadig få placement. Jo, der er crashpad. Oh my. Nice drop. Be call. Du kan ikke tænke. Kan du få cypheren? For et eller andet. Top 5. Er der nogen her? Ja. Over dig. Ned. Ja, nice. Husk, du må ikke tage et tick. Nice, 30. Nice. Fint. VP. Uploader det.